Yo, hvad så guys, og hjertelig velkommen til den her video. Skal vi bum, zoom ud der. Yes, hvad så guys, og velkommen til den her video. Jeg har i dag fået to pakker. Lige en bedre skærm for Acer der, og en bedre skærm mere. Perfekt. Men, jeg er lige kommet hjem fra skole. Vi har lige fået juleferie, så det er pretty damn nice. Det er ikke kun det her videoen i dag, også. Den skal handle om. Ved I, hvad den skal handle om i dag? Det skal jeg fortælle jer. Godt nok ikke mit rodeværelse, men også det. Ja, yeah, guys, jeg har i dag fået to skærme. Og det er simpelthen fordi, at jeg spurgte Acer, fordi I ved godt, at jeg måske har haft to af de her skærme her. De har meget aflangt nogen, men det er sådan, hvis man sådan skulle sidde i stolen her, og så sådan kigge hele vejen rundt. Det kunne godt få lidt ondt i nakken, ikke også? Og så fordi den sådan også ligesom blokerer noget af skærmen. Så det var ikke så god en idé, som jeg forventede, men den tid, jeg havde det, der var det rimelig drengerøv. Så derfor spurgte jeg, om jeg ikke kunne få to af dem her mere, så jeg ligesom havde tre af de samme skærme her. Så kan du se, jeg har et skærm her allerede, det er en af dem. Den har jeg ligesom haft i lang tid nu spillet på. Og så har jeg en skærm over, det er så en eller anden 75 Hz. Den er ikke noget specielt vildt, men de her skærme her, de er pretty damn wild. Det er allerede den samme, som jeg har nu. Men så skal jeg ligesom have tre af dem på linje. Og jeg købte sådan et stativ her fra Komplet på Black Friday. Og det er bare pretty nice. Det er det, vi skal installere i dag på setup, og lige se, hvordan det kører sådan noget. Det er selvfølgelig samme opløsning, det hele er samme størrelse. Det skal nok komme til at se lækkert ud. Og så skal jeg nemlig vise jer, fordi I ved godt, jeg har fået en ny computer. Den står lige der, den kører perfekt, som den skal. Og så har jeg en computer nedenunder, min gamle computer. Så tænker jeg nok, hvad fanden skal jeg bruge den til? Jamen, den prøver jeg faktisk til at streame med. Og det er det, jeg gerne vil vise jer i den her video. Fordi der er mange, der spurgte, hvordan jeg streamer på den her måde, som jeg gør. Og det vil jeg gerne vise til jer. Så følg med i den her video. Og så skal vi egentlig bare have sat de her skærme op. Lige nu i hvert fald. Bum! Hvordan tror den skal ned og lægge den her? Det er det, jeg havde mest med sådan en skærm her. Man kan bare ikke få den. Den sidder bare fast, mand. Pain in the ass. Så skal vi ind i den her kasse her, fordi det der, det er ting, vi nu skal bruge en gang, det ligger. Okay, jeg tror, jeg fandt sådan rimelig godt ud af det. Man skal sætte bare den her på, hvor den bare sidder fast, tror jeg. Det ved jeg ikke, det finder jeg ud af, ikke. Og så skal den ind i bagen på bagsiden af skærmen her. Og væk med det. Så! Den er da flot, mand. Ja, ja. Så skal jeg lige skrue der på, ikke? Så skal vi lige have skruet dem tilbage, og det her, det gør vi egentlig bare lige med begge skærme. Så fik vi sat den første skærm op. Perfekt, og så mangler vi lige en mere. Og jeg kom lige i et problem, fordi jeg havde åbenbart smidt min manual væk. Så der vidste jeg ikke, hvad man gjorde. Så var det, jeg tænkte mig frem til, hvad man gjorde. Og så fandt jeg ud af det. Så det er perfekt. Så vi skal lige have monteret på den her skærm også. Og så er vi good to go. Så er skærmen sat op, men jeg mener om, jeg er blevet lidt forvirret, fordi hvis I kan se herover, så er den ene, den er altså lidt højere end den anden. Jeg ved ikke, om I lige kan se det. Og det er den ikke derovre. Så jeg gjorde det eller andet forkert, men det fik jeg bare på den anden tidspunkt. Nu skal det bare lige virke, og så er jeg glad, ikke også? Så er jeg glad. Alright, så er det hele sat op. Som I kan se her, så er skærmen, der godt nok særligt stadig, den er lidt ulig, og jeg ved ikke helt, hvad jeg gør ved det, men det må vi finde ud af. Det, jeg så gerne vil vise jer nu, hvis jeg lige kan komme i vej, eller hvis jeg lige kan komme til, det er, hvordan det er, jeg streamer nu, fordi før, så streamede jeg ligesom med min Threadripper PC her, og den sad og spillede, og den sad og streamede på samme tid. Men der er noget, man kan i OBS, hvordan man kan få den til at sidde og streame sammen. Eller hvad hedder det? Nu skal jeg lige huske. Du kan få din computer her. Du kan få dit spejlet dit OBS fra en computer, som jeg så flytter derop nu, fordi så får den lidt bedre udluftning. En computer, den kan spejle fra det her og over til den her maskine. Og det skal jeg lige vise jer nu, når jeg lige bliver logget ind en gang. Sådan der. Så er vi inde i OBS, og så kan I se her. Så kan man se mig derover, og det er fordi, at jeg har et plugin, der hedder NDI Output. Eller hvad det lige. Det hedder NDI i hvert fald, og det er et plugin, man kan hente til OBS. Og så kan man ligesom, nu skal vi, jeg kan lige vise jer, hvad man gør hurtigt. Det man gør, da man går på sin main computer her, så installerer man det der plugin. Går man herop, når man installerer det plugin, og der er en guide til det nede i description. Hvis jeg fandt åbner den. Åbn nu, mand. Why does this not work? Det går fremad i dag. Så ser vi Tools NDI. Bum, så kommer den der op, og så har jeg så kaldt den OBS Insert PC Jacob, og så enable NDI output. Så når man går på sin anden computer her, så kan man sige, vi kan lige prøve at fjerne den der engang. Så skal man bare lige sige NDI source, og den kommer selvfølgelig, når man installerer det, man skal. Man skal installere bare det, der plugger ind på en computer. Så trykker man klik, og så kan den se nogle maskiner her. Jeg har også oprettet en ekstra en, jeg tror kun det er kameraet, det der mener. Men i hvert fald, så tager man ligesom den der hedder OBS Intel PC. Og så skal vi lige se her, low hardware acceleration, tror jeg. Boom. Og så burde den meget gerne komme op. Når man lige har sagt OK herovre. Så kan jeg godt lige se den der forresten en gang, men det er fordi den lige skulle låse. Sådan der. Og så er den bare, jeg trykker start streaming her, og nu skal jeg altså gøre det, hvis jeg skal spille live. Men så trykker jeg bare start streaming derover, og så går den ind live på Twitch. Og det tager næsten ikke noget CPU-kraft på min gamer-PC. Og det der er smart, det er så, at jeg ligesom har en anden PC, der laver alt rendering. Altså når den sidder og sender ud til Twitch, det trækker jo rigtig meget CPU-kraft, afhængig af hvor god kvalitet man streamer i. Nu streamer jeg selv i sådan rimelig god kvalitet, vil jeg selv sige. For at jeg ligesom kan det, og så spille i mega god kvalitet samtidig på en mega flæk maskine, så kan man bare bruge det der til OBS. Og det er meget mere smart end hvis du fx har et capture card, og du skal fyre HDMI-signal igennem to gange og sådan noget. Det er langt mere upraktisk med det, i forhold til det her.
Så i hvert fald, det skal jeg også bruge, når jeg flytter. Og det får jeg selvfølgelig at se i min flyttevlogs, når de engang kommer op. Og det kommer de først, når jeg ligesom går i gang med at flytte. Men det bliver først efter jul. Så i hvert fald, tak fordi I så med den her video. Jeg håber, I kunne bruge det til noget. Og husk, der er link ned i beskrivelsen til det der NDI, hvis I selv vil prøve at eksperimentere med det. Jeg fik i hvert fald et forslag om, at jeg skulle lave sådan en video her, fordi der er rigtig mange, der godt kunne der gerne vil vide, hvordan man ligesom gør det her. Så det ved I nu. Der er link ned under tal i beskrivelsen. Både min Instagram, min Twitch, min Snapchat. Gå ned og follow det hele. Og så ses vi i min næste video. Hej hej. Shut up, shut up, shut up, shut up, shut up, shut up, shut up.